Du er, bro, jeg er fandme ikke tyk. Fix det dig selv. Jeg er fandme ikke tyk. Jeg har heller ikke været tyk. Okay, hvad er det, I snakker om, by the way? Du har været puttefest enjoyer. Hvad har det overhovedet med at være tyk at gøre? Jeg har stoppet med at træne, ja. Og det har jeg, fordi at det ikke var det, der gjorde mig glad. Det, der gjorde mig glad, det var at ramme toppen. Du er mandepatter. Hvordan i alverden kan man nogensinde sige, at jeg er tyk? Hvorfor er det, at man... Noget, der tiller mig, ikke? Hvorfor er det, at man skal have sokker på, når jeg er hjemme, bro? Altså, det er sgu da irriterende. Jeg er ikke tyndfed, chat. Var Jon ikke lidt choppy? Jo, Jon var choppy på et tidspunkt, chat. Pletter på bukserne. Jeg har jo lige tørret min sandwich af i dem for alvor. Jon er stadig overweight. Jon er ikke tyk. Lad mig lige få det på det rette. Jon er ikke tyk. Hvem fanden er peso? Hvad sker der for den hairline, bro? Hvad mener du? Hvad er din BMI på? Vent lige, jeg skulle da 80, det skulle da ikke 90. Skjorten bare smider, du er overvægtig på mig. Kan du følge mig? What the fuck? Den er iskold. Der er ikke, du ved sådan noget, jeg er ked af at fortælle dig. Det er bare, du er overvægtig. Sådan der, yes, jeg er normalvægtig. Jeg er normalvægtig, chat. Den udregner ikke din muskelmasse, nej. Men det er i hvert fald det her, mit BMI-tal er. Retter den lige, om jeg vejer 80. Og hvis vi skal være sådan, du er ikke 184, fint nok. Jeg er stadigvæk ikke overvægtig, kan du følge mig? Men jeg er 184. 182, så whatever, det er det samme jo. Hvor lav skal egentlig være for det her galt? Og hvis jeg er 178, hvad hvis jeg er 182, og jeg vejer 85 kilo? Så er jeg simpelthen overvægtig. Hvad hvis jeg tager... Jeg er simpelthen overvægtig, hvis jeg tager 3 kilo på. Men du er jo buttet. Jeg er sgu da ikke buttet for helvede. Det der kan ikke være rigtigt. Det er bare dig, der er fed. Hvad siger du, bro? Hvad siger du? Er jeg fed? Er jeg fed? Er jeg fed? W Aura, jeg ser dig, Mathias. Jeg ser dig, gamle. Jeg ser dig. Bro, skal 200 uger tilbage. Jeg kan godt tage et mere recently billede. Bum. Hvad siger vi så? Hvad siger vi så? 3 år siden, jeg kan sagtens finde et nyere billede igen. Nej, come on. Du ligner en bulldog. Hvad? Hey, come on. Og da man ser bodyen her, 96, come on. 96 uger siden. What's up, den? Det her er et rigtig koldt billede, chat. Det skal jeg faktisk ikke sove på. Jeg går godt over at slette det billede. En gæld, jeg går godt over at slette det billede. Ja, okay, hvad er det her? Legit, straight up, det er sletter nu. Det mener jeg ikke, det er det sletter jeg bare. Det er legit det dårligste billede, jeg nogensinde har set. Altså, hvad fuck var det der, by the way? Kan vi lige snakke om det? Holy shit. Jeg har simpelthen ikke noget andet, hvor jeg har bare mave, eller hvad? Næh. Man kan se, at jeg ikke er tyndt her. Chat, har I været inde og lave jeres årsopgørelse, by the way? Hej det. Fornøjelse, drenge. Fornøjelse at se. Lost CPH. Stine lagt i DK. Stem på din favorit. Come on! Se, hvem jeg er i samme liga med. Mero. Mads. Ice. Come on. Nonchalant pick, det her. Men der dropper Roboflex. Den dropper om 3 uger. Den der stream, man. Come on! Come on, Audi Oak! Yes, sir! Come on! Altså, det er jo fedt til Gamebox, dreng. Come on! Koldeste, dreng. Nå, hvad skal du have? Så basically, vi har det her. Det synes jeg er for stort tabler. Altså, jeg vil også sige, prøv at tænke på, hvis du ser en gå rundt sådan der. Ja, det er meget voldsomt. Hey, jeg skal ind og teste Danmarks værste frisør. Det her, det er godt til, lad os sige, hvis du stiller det op på en stol. Mm. Okay, sorry. Så er sorry, lidt sorry, klip. Sorry, sorry, så er der lidt klip. Hvad hedder det? Lad os sige, du stiller det op på bordet, og sætter dig ned og siger. Ja. Det er det godt til. Kan du følge mig? Ja, men det der er, jeg havde tænkt lidt, for eksempel sådan en video, hvor jeg skulle prøve at skaffe gratis ting i løbet af en dag, ikke? Det kan blive langt. Så ville jeg tænke, at så har man, hvad hedder sådan et, man har på med? Det er sådan en håndgrip. Ja. I ved alle, hvad jeg mener, ikke? Ja. Gå rundt med det, og så kan jeg stille det forskellige steder. Ja. Hvis jeg nu skal sige et eller andet, fordi jeg har jo ikke kameramand til at starte. Nej. Det ville være min idé, men det der med CGI, det er, kan det ikke også godt bare stå? Jo, det kan også godt bare stå. Jeg føler bare, vi skal prøve først. Jeg skulle starte forfra, ikke chat, med YouTube, så vil jeg filme fucking meget på telefon. Ja, men jeg føler bare, iPhone, det bliver sådan lidt til YouTube, eller bare mig. Altså, man kan jo godt, men... Skal vi ikke køre den der DJI, så? Jo, jeg skal da ikke forstyrre dig for meget. Men hvor fanden har jeg lagt den? Beklager, chat, I lige får mig at se lidt. Jeg fik stolen. Ej, tag det store, tag det store. Bro, er nervøs, hvor du skal være nervøs. Tag det store. Det store? Ja. Tag det. Så du ikke kan finde det TGI. Tag det. Så sætter jeg. Så får jeg lige sendt de der finalsfiler. Og så kan jeg prøve med TGI. Så kan du prøve med TGI bag. Og har du GoPro også? Ja. Ja, må du ikke tage på det her cam, dreng? Fucking GoPro. Det ligger oppe på loftet. Ja, det er heller ikke nødvendigt lige at være nu. Nej. Skal jeg starte med det her? Jeg kan tage det med. Jeg kan tage alt det der med på... Ja.
på tirsdag. Ja, er det noget, jeg skal vide? Bare lige hurtigt. Ja, okay. Er I klar til at få en tutorial? Nu får jeg en stol. Fint nok, kom op. Lad, kigger du? Ja, sorry. Den her, så går du ind og sætter din videoer. Ja, okay. Så langt er jeg. On, off. Yes, så langt er jeg også. Forskellige modes. Video, auto, billeder. Auto, så gør den det ligesom selv. Altså styrer selv lys og sådan noget. I forhold til hvor man er. I forhold til hvor man er. Så er det ikke bare altid auto. Det gør jeg. Film, så skal du selv ind og redigere det. Nej, det vil jeg ikke gøre, hvis jeg er dig. Bedre lyd end sønder. Jeg håber, der er bedre lyd på videoerne. Det her mikrofonen. Ja, den skal bare tænde. Der skal jo gøres noget. Der skal ikke gøres noget. Den tænder hver gang kameraet tænder. Okay, gave. Men den skal dog oplades nogle gange. Fedt. Det eneste, du skal, som mangler, det er, at der er intet plads tilbage, så du skal bare slette videoer. Hver gang, man, det kan jeg jo ikke, hver gang jeg optager. Jamen, slet alle mine, inden du begynder. Nå, altså, jeg har brugt alle dem her. Det er fint. Ja, slet alle. Please, slet. Kan jeg gøre det en af gangen? Please. Ja, man kan ikke slet flere gange, vel, chat? Jeg kan ikke kun have slet 5. Er vi enige om, man kan ikke slet flere videoer af gangen på sin Sony? Jamen, jeg ved ikke, hvordan man gør, så jeg har altid bare slettet en af gangen. Det vi gør nu, der. Jeg får det der. Nej, ikke får det. Jeg låner det der. Kom så 60 lapper. Jeg får det. Jeg får det lige. Rette sponsorer. Lige så hver gang du skal bruge det, ja. Så får du det selvfølgelig. Ja. Og så har jeg selvfølgelig første prioritet, ikke? Jo. Første prioritet er crazy. Ja, lad os gøre det. Ja, men jeg skal jo ikke bruge det agtigt. Det var det. Jeg synes 60 lapper, det der gamle. Nej, jeg tror, det koster 40. Jeg tror, det er sådan noget meget mindre. 40 løg. Jon sælger det, han. Til hvis jeg en dag kommer og spørger om kameraet, så er det solgt. Okay, må jeg lige hurtigt svare. Jon burde for real skamme sig efter at have malket den sang så meget. Ralle, du liggede det kort, eller jeg du ved ikke hvem. Du siger lige én gang for alle. Der er et kort, der blev ligget. Dem, der skulle helt sygt, skulle have blevet stødt af det. Sorry. Ellers, så er det altså heller ikke dybere. Ja. Det mener jeg seriøst for hjertet. Altså. Bro tracker stadigvæk Robomimo. Vil du se det her? Vil du se det her? Tag det med et headset på. Det er derfor, dreng. Nu skal vi i gang på YouTube. Vi skal videre. Vi skal videre fra det her Rover-incident, ikke? Nu skal Jon ud og være Jon. Det her, det er ham. Du dem, siger, der hater. Du siger hater. Ham her, han er en god mand. Hvorfor er jeg sur? Fordi jeg hader uintelligente danskere, der ødelægger mit land. Jeg hader underuddannede mennesker, der taler før de tænker. Og fucking ødelægger mit land. Så fuck af med jer. Ham her, han er en god mand, siger du. Jeg vil ikke udtale mig. Nej, du vil ikke udtale dig, okay. Nej, jeg vil ikke udtale mig. Altså, du skider på hans land. Er det jo. Mig, han taler om? Det er dig, han taler om, bro. Du men skider men på hans land. Lad mig lige hurtigt høre det igen, det der. Du skider på mig, hans land, Jon. Er det mig, han taler om? Det er sgu dig, han taler om. Og dine chatters, der kommer ind og forsvarer dig, bro. Er det mig, han taler om? Ja, og dine viewers, der går ind og forsvarer dig. Hvorfor er jeg sur? Fordi jeg hader uintelligente danskere, der ødelægger mit land. Jeg hader underuddannede mennesker, der taler før de tænker. Og fucking ødelægger mit land. Så fuck af med jer. Wow, Vendetto. Wow, Vendetto! How we changed up, hva'? Jeg tror mere, det er viewersne. How we changed up, hva'? Så jeg tror, det allersidste, jeg gerne vil have dit take på, okay? Ja. Og du kan godt vælge at lade være med at sige noget. Men jeg vil gerne høre dine tanker om den her Charizard perleplade, der er i baggrunden på hans værelse. Jeg ved ikke, hvad det er. Hvad er det? Den her Charizard perleplade. Altså bare sådan bundejligt, hvad det er. Ja, hvad du synes om det? Altså, horribelt. Det siger jeg uden at sådan, du ved, selv hvis det var min bedste venagtigt, så vil jeg sige horribel. Simpelthen en horribel chat. Okay. Ej, jeg er lidt ærlig, jeg kan godt mærke, at du har faktisk fået mig til at elske det der igen. Jeg var lidt sur på ham, men jeg er glad igen. Hvorfor skulle vi være sur på ham? Prøv, det der fordi er... Fordi jeg synes, du ved, okay. Du bliver... Nej, men altså, det er jo fair nok, at man er sådan en, du ved, så laver man lidt sjov, og du ved, man troller med ting og sådan noget. Det er fair. Men det, altså, nogle gange er det jo også bare fucking svært, forstår du, at se. Hvornår en mand troller? Jamen bro, han troller jo ikke. Det er det, og det er derfor, jeg ikke vidste, om han gjorde det. Jamen det gør han ikke. Og nu siger han det der, men sådan i min chat, eller han skriver sådan nogle søde ting, trods alt til mig også. Så det er jo sygt svært at finde ud af, hvad han egentlig vil med det hele. Men all love, dem der er blevet stødt, super undskyld. Jon Arte her, vi skal væk fra Rover Mimo. Tak for i dag. Ikke flot, mere Rover nu. Flot. Ikke mere Rover. Jon er den voksne også to, drenge. Jon er den voksne også to. Jeg kunne være den større, ikke? Ja. Du er den større, det må man sige. Så det er det for nu? Det er Charizard-plade versus det voksne menneske. Det må man sige. W. Jon, dreng. Hvor gammel er det egentlig? W. Jon. 30. Start 40. Nå. Hvad hedder det? Yes, det var det, bro. Så vi ses igen tirsdag? Ja, vi ses på tirsdag. Ja. Og der er ikke noget... Altså, hvem... Oplader det... Altså, det er sådan en her, du ved. Og så... Bare ind i kameraet. Ja, ind i kameraet. Skriv, hvis der er problemer. Gør jeg. Ses på tirsdag. Vi ses på tuben, drenge. Hej det. Hej det. Hej det er rigtig crazy. Hej det er skønt, chat.